Altså, Thomas, du går ikke nu. Så bliver jeg sindssyg. Anna, jeg skal være på mit arbejde min kvarter. Jamen, det kan du ikke være bekendt. Det er mit arbejde. Jamen, kan du ikke bare sige et eller andet til mig? Jamen, så synes jeg måske ikke, det går særlig godt. Nej. Hvad skal vi gøre ved det, tænker du? Det ved jeg ikke, altså. Vi kan tage ud og rejse, eller et eller andet. Thomas, hvad skulle det løse? At tage ud og rejse? Ej, men nu har jeg jo lige givet dig det spa-ophold. Måske hjælper det også lidt at komme lidt væk sammen. Thomas, hvad skal det hjælpe noget at tage ud og rejse på sådan et åndssvagt spa-ophold i Sverige? Det er her imellem os to, vi skal have løst det. Okay, fint. Så tal. Så lytter jeg. Okay. Jeg er fucking træt af at bo i Hvidovre. Og jeg er træt af dine skide grimme møbler. Er du færdig? Ja. Så nu er det min tur, eller hvad? Ja, værsgo. Anna, ved du hvad? Jeg kan godt lide at bo i Hvidovre. Og jeg synes, at dine møbler er fucking grimme. Find dig på dit eget. Jeg hedder Anna. Jeg kan ikke lide at bo i Hvidovre, og jeg synes, dine møbler er fucking grimme. Ved du hvad, så hedder jeg Thomas. Og jeg synes, dine møbler er fucking grimme. Fordi jeg ikke selv kan finde på noget. Fordi jeg ikke kan komme i kontakt med mig selv og mit eget følelsesliv.